Jeg har fået et kvarter til at sige lidt om et undervisningsforløb, som jeg har lavet på Københavns Åbne Gymnasium, hvor jeg har været engelsk- og dansklærer. Og jeg har kaldt mit lille indlæg her for kunstnerisk undersøgelse i et undervisningsforløb om demokrati. Så allerede her knytter det an til måske nogle af de ting, som Lotte hun var inde på. Ja. Temaet var altså demokrati, og der kan man sige, der kan man jo nævne alle de byggesten. Altså når vi går i gang med at lave, nu prøver jeg egentlig at være sådan rimelig lavpraktisk lærer. Vi skal i gang med at lave noget om demokrati, og så tænker man, hvad er det for nogle byggesten, hvad er det for nogle elementer, vi gerne vil have med i sådan et forløb. Og de findes både i læreplanerne, men de findes selvfølgelig også uden for vores skole og uden for vores skolesystem. Og vi vil gerne både have et fagligt og et didaktisk perspektiv med på sådan et forløb. Og derfor så har jeg listet nogle af de ting, som jeg listede sammen med en kollega i forbindelse med at lave sådan et forløb. Så det er bare sådan et sted at starte. Man siger, okay, demokrati, det er ikke bare sådan lige at undervise i. Det er komplekst, og det er noget, som berører os på forskellige måder, og som også ligger i flere fag. Derfor så tænkte vi yderligere, at det skulle være et tværfagligt projekt, så man kunne tænke både samfundsfag og engelskfag ind i det. Og så har jeg taget et par citater for henholdsvis den ene og den anden læreplan. Bare for at sige, at man kan sagtens fortolke læreplaner, også når man skal lave noget, der er kreativt eller en kunstnerisk undersøgelse for at skabe læring. I samfundsfag, der står der jo simpelthen, at undervisningsindhold og arbejdsformer engagerer eleverne i forhold af betydning for demokratiet og samfundsudviklingen. I engelskfaget, der kan man sige, at det er et spørgsmål om at forstå og anvende det engelske sprog, således at man kan orientere sig og agere i en globaliseret verden. Så der er masser af, kan man sige, elementer i læreplanen, som åbner op for forskellige typer af læringsformer. Okay. Så kiggede, hvis nu vi lige går tilbage, bare sådan lige for at se, hvad var det for nogle elementer. Det kan godt være, at hvis I skulle lave det i nogle andre fag, ville vælge nogle andre byggesten. Men det var så dem her, som jeg sammen med min kollega i samfundsfag arbejdede med, og det var altså med engelskfag, som var mit udgangspunkt. Udstillingen var på vej, det arabiske nu. Vi havde det arabiske forår i tankerne, Tahrirpladsen. Vi snakkede om, hvordan kan man undersøge sådan nogle demokratiske principper. Jeg snakkede om utopi og dystopi i tekst og film, og min samfundsfagslærer var meget ops på, at de skulle kunne de her demokratibegreber, og i det hele taget, hvad kan man sige, samfundsfaglige begreber. Så var vi faktisk, vi fik lidt hjælp her. Vi var heroppe i Louisiana og lave en workshop sammen med en kunstner. Og den workshop havde som udgangspunkt demokrati. Og det kunstneren Albert Petroni han gjorde, det var, at han sagde, jamen, hvad findes der af kunstværker, som har beskæftiget sig med det, som har undersøgt det i en eller anden forstand? Og det er så blandt andet et kunstværk af Mieke van der Voort, som hedder 627K. Og I kan godt finde det ude på nettet. Og man kan sige, at det var sådan en performance, en video-performance, kan man sige, som egentlig undersøgte nogle demokratibegreber. Altså at situationen er den, at en krise opstår i et samfund, og at de personer, der indgår i den her lille film, performance, de har så forskellige roller, og så skal de så agere i forhold til de roller, de har. Den anden inspiration var Lars von Triers Mandalay, som er en fortsættelse af Dogma. Men hvad kan man sige, hvor man altså har sættet, altså sådan en til en. Og det vil sige, at man havde mulighed for at tegne et hvad kan man sige, rammerne for spillet op. Herefter så mimede eleverne så de æstetiske greb, eller det jeg ville kalde en kunstnerisk undersøgelse, de
hvad kan man sige, de begreber, de demokratiprincipper, men også nogle tekstanalytiske færdigheder i virkeligheden i forhold til engelsk fag, altså characterization eller narrative setting, altså det, som vi typisk, når vi laver tekstanalyser, har en forventning om, at eleverne skal kunne læse ud af en tekst, og det kan de meget tit ikke. Og så bliver vi bare videre ved. Men her der vender vi det i virkeligheden op. Vi laver et andet design på det, sådan at de bliver nødt til at udvikle karakterer. De bliver nødt til at tænke på, hvordan det ser her ud, og så tegner de det simpelthen op med tape. Og det var selvfølgelig en proces, hvor de fik hjælp af Herbert Petroni. Men jeg vil våge at påstå, at det kan man godt gøre. Jeg vil godt kunne efterligne det, fordi det i virkeligheden var pointen, at man havde et kunstværk, eller kunstværker, som allerede havde lavet den øvelse, og det var i virkeligheden det kunstværk, man så efterlignede. I de her workshops, hvor stedet og kernepersoner osv. De blev udviklet, der gjorde Albert også det, at han mimede sådan et demokratisk princip omkring at stemme om alting. Så når eleverne arbejdede i de her workshops, så hver gang de havde fundet frem til noget i nogle grupper, så stemte de om, hvad for noget af det så skulle være. Og det accepterede eleverne meget hurtigt, og så betød det faktisk, at der var sådan en hele tiden en proces i gang. Samtidig med, så kan man sige, at alt det, jeg står og peger på efterlods omkring de demokratiske principper omkring valg, omkring flertalsbestemmelse, omkring tekstanalytiske færdigheder, det er sådan et bagtæppe, som jeg kan sætte på nu, men som i virkeligheden kommer til syne sådan efterlods, eller som jeg kan se, at det der er på færre. Man kan også sige, at det vi altså gjorde, det var i stedet for at gå direkte til lærebøgerne og direkte til undervisningsbeskrivelserne og læreplanerne og deres krav først, så gik vi i gang med forløbet med udgangspunkt i et kunstværk. Og det kunne også have været andre kunstværker end dem, vi så valgte. Derudover så kan man sige, at man kan sige, efter de havde så mimet, skal jeg se om jeg kan få den her til at virke, efter de havde mimet, så gennemspillede de spil flere gange, og det vil sige det, som Lotte også var inde på omkring at holde processen åben, dem blev ved med at være flydende, og i stedet for at jeg gik ind og sagde, det tror jeg ikke virker, fordi det kunne man godt nogle gange fornemme, at de lavede noget, der blev for komplekst, så spillede de det, og det vil sige, at så vi ryddede simpelthen klasseværelset, og det var ikke noget problem at få dem til det. De flyttede simpelthen bare møblerne, tegnede tape op, og så spillede vi det flere gange derhjemme. Så vi havde sådan en første workshop som intro, så forfinede vi spillet. Og pointen var, at vi lavede ikke et stykke. Det var ikke et manuskript. Vi lavede rammerne for noget, der kunne udfolde sig. Og så mødtes vi igen med Albert her på Louisiana en måned senere, hvor de så havde faktisk produceret noget. Så man kan sige, at det både var en kunstnerisk undersøgelse, det var et komplekse forhold, og faktisk så producerede de et spil med brikker og et bræt, som andre faktisk ville kunne komme til at spille, så man kan bruge det i andre sammenhæng, for eksempel undervisning. Og så lavede de, efter de havde så spil, man kan sige, der hvor de, fordi de sagde også til Albert, jamen Albert, er det et spil, når man ikke kan vinde noget? Ej, siger Albert, så kalder vi det en performance. Og det var de så med på. Og så kastede de sig ud i det, og da vi kom hjem, så lavede de blandt andet den her lille film om den proces, de havde været i gang med. Thank you.
så vil jeg sige, at jeg har faktisk ikke, jeg tror godt, det her det kunne sættes ind i diamanten i en eller anden forstand. Jeg kan man sige, min evaluering har været, at eleverne de har oplevet ejerskab og medindflydelse, og så har de også selv oplevet faktisk at blive ambitiøse. Og de har ageret i et læringsrum, som var virkeligt. Og også selvom det foregik på månen, og de var klædt ud i mærkelige ting, så sagde de til mig, at det var virkeligt. Og på den måde ikke kun afgrænset af et klasseværelse. Og jeg kunne sige, at hvis nu jeg ikke havde Albert ved min side, fordi han var ret fantastisk, men han var også en stor inspiration, kan man sige. Men hvis nu jeg ikke havde ham, så ville jeg sige, jamen der er stadigvæk masser af kunstværker, som kan være inspiration til at kunne lave den type af hvad kan man sige, sådan innovativ læringsrum. Og så vil jeg som afslutning, vil jeg gerne lige spille et lille interview. En lille bid af et interview, som nogle studerende fra Københavns Universitet, fra Institut for Kunst og Kulturvidenskab, lavede med en af mine elever efter forløbet. Altså jeg har taget, altså fordi jeg var elev, ikke? Og jeg skulle demonstrere, fordi jeg var mere, eller borgmesteren, han ville, der var noget med, han ikke ville give anabæsning. Men det med medicin og sådan noget, så skulle vi, det ville jeg gerne have, at han skulle give til den fattige. Og du ved, så gik han og så ud og demonstrerede og sådan noget, ikke? Og jeg følte bare, at det var rigtigt, det ikke gjorde, fordi altså, der var mange gange, hvor jeg har lyst til at demonstrere og komme ud og demonstrere med min far, sådan lidt. Du bliver bare hjemme, ikke? Altså, det synes han ikke var sådan en god ting og sådan noget, ikke? Kan du, jeg ved, når man husker, var noget med sådan noget SU-reformen, ja. Der lige ville skære på den. Ja. Der ville jeg rigtig gerne ud og stå ud og demonstrere. Nu fik jeg så ikke helt lov til, men du ved, så lavede jeg bare som om, at du demonstrerer det her, ikke? Jeg synes bare, det var rigtig virkeligt for mig. Ja. Også fordi det er noget, jeg har haft lyst til, ikke? Ja. Så jeg synes bare, det var virkelig sjovt. Ja. Så jeg håber en dag, jeg får lov til at komme ud og demonstrere, ikke? Også? Ja. Og så ved jeg ikke mere, hvordan det er. Og følelsen. Ja, følelsen altså. Ja. Ja. Og kæmpe for den. Ja. Og så skriger jeg håber, at de tager. Ja. Når man er oppe mod ja. Ja. Jeg vil også sige, at tit det der vores bekymring som underviser, det er midt i alt det her rej og pap og papir og hvad ved jeg over det hele, har de så lært det der står i læreplanen, og det har de. Det kan jeg sige med sikkerhed, det har de. Så man skal bare kaste sig ud i det. Det virker. Ja. Tak skal I have.